Hvad så, Peter? Ja, jeg har endelig fået min fucking awesome sniper, mand. Med kvalitetsfirma. Den bliver awesome. Det bliver awesome at se. Okay, der var... Ja. Den er fucking lang, den er. Er det der? Det der? Det er manualen. Og så den mærkelige papir, og... Hvad fanden i fuck? Der står nogle gasvåben, men det her er ikke et gasvåben, det er en et. Og ja, det er ligesom sådan en rigtig virkelighed-agtig. Det er det rigtige, sådan rigtig... Hvad er det? Hvad er det? Det er en kvalitets-speedloader. Jeg har lige nogensinde set den på en forretning, så den må kun følge med den her. Ja, du. Åh, oh, ja, det er mig. Speedloader. Så jeg lukker kugler i og sådan noget. Nå, okay. En hvad? Ja, ja, det er det. Og den gik igennem, det var derfor. Jeg troede, det var et lille hul. Det var der ikke. Og det her. Åh, oh, det er til sigte, hvis man senere... Skal jeg have sigtekorn og sådan noget, som jeg ikke har fået råd til, for den er fucking dyr, den her sniper. Hvad den koster? 3.000 kroner. Åh, oh, hvad er nice. Metalmagasin. Fuck, hvor lækkert. Åh, oh, fuck, det er tungt. Åh, oh, hvor vildt, mand. Fucking god kvalitet. Bedste kvalitet inden for manueller. Du er så færdig. Så har vi bipods her. Ja. Nej, det er sådan, at den kan stå. Fedt. Og det er sådan et militær, eller metal. Åh, oh, nice. Den her, altså bare. Så står den. Den skal også blive lang. Cool. Nu skal vi gøre sådan noget igen. Så kan vi selv bestemme den længde her. Er du så færdig? Cool. Nice. Ja, skal jeg lige lægge tingene her? Jo. Så man bare lige kan se den. Så. Godt. Ui, så. Skal jeg lige holde her? Åh, den ligger godt fast. Er du sindssyg, min kone, mand. Hold da kæft. Oh my goodness. Hvad er det der? Hvad er det her derude på spidsen? Oh my god, det er en flashhider, og det er fucking bladret, og den er... Hvad er flashhider? Metal. Så er klar. Oj, ja. Oj, det er sådan på, mand. Se, hvor er den store, mand. Duf, mand. For satan da. Og det her, det er sikkerheden. Nu er den af, så nu kan man skyde. Bum, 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 bum. Nå, okay, det er slet ikke glat endnu. Oh my god. Nu skal du, tror du ikke, du skal lære den at kende først, inden du begynder at få alt muligt, tror du? Kan du sige, kan du sige noget nu? Nej, man. Ah, okay, det gør den ikke. Det er ikke så meget. Den der er lydløs. Det er jo sniper. Det er helt vildt opgørt. Du må ikke se noget sigtekorn til hende endnu. Nope. Det bliver sjovt at se, om jeg kan ramme. Åh, ser vi den, når den ser ud med magasinet i. Jeg tror ikke, der er så meget forskel, tror du? Hov. Tror du ikke, de skulle se på manualen, i manualen måske først? Mm-hmm. Jeg tænker bare, at det kunne måske være bedst. Hov. Fail. Mig, der fejler her. Det burde ikke være svært at sætte magasin ind, så... Okay, helt sikkert ikke den vej. Skal den næsten være den vej? Peter, prøv at kigge. Peter. Prøv at se her. Jeg tror, jeg har den nu. Prøv at se. Der. Så skal den ned i den der. Prøv at se. Her. Tror du ikke? Eller hvad? Nej, okay, det kan den ikke. Jeg skal først ind og se. Nice. Nu kan du godt få den ud af det hele, ikke også? Jo. Det burde bare være så let, som du gør sådan her. Nå, okay. Ja. Det skal selvfølgelig lige skøres. Kæmpe dem. Det var helt sindssygt. Åh ja, den sidste ting, jeg glemte at nævne. Så et review af den. Oh, yes. Så har vi en motorpot hernede. En hvad? Og det er simpelthen, så den kan stå på. Det er det sjoveste, jeg nogensinde har set på der. Sådan her. Og så til bipodsen, ikke? Ja, og så kan den ellers stå af sig selv. Det troede jeg faktisk, den var til. Jeg fandt ud af, at den var til sådan noget mærkeligt noget, så du kunne stille den på din hofte eller sådan noget. Den fanden har sådan en hofte, mand. Ja, der mand. Det er fucking. Okay, og så går man bare sådan her. Super, den bare sig selv op igen. Fucking lækkert. Og det er bare metal. Og det er bare metal, og den er fucking heavy. Den er awesome. Fuck. Yes, nå, okay. Men lad os smutte. Fuck, hey.